En oplevelse, man ikke skal snyde sig selv for, når man besøger den Dominikanske Republik, er en tur ud til naturreservatet på øen Isla Saona, der ligger ud for sydspidsen af Hispaniola. Her finder man enestående strande, der bortset fra nogle få boder med mad og drikkevarer er ubebygget. Her finder man altså ingen hoteller, der skæmmer kyststrækningen og lægger beslag på de langstrakte hvide strande. Der er et rigt dyreliv på og omkring Isla Saona, og de smukke strande med det turkisblå vand har blandt andet været brugt som kulisse til reklamer for blandt andet Bounty chokoladebaren. Isla Saona bliver besøgt af mange turister, der kommer hertil med motorbåde og katamaraner, og det er ikke sjældent, at der er strandfester med liv og glade dage. Ankommer man tidligt på dagen, kan man være heldig at få de lange hvide sandstrande helt for sig selv. Turen derud er en oplevelse i sig selv, og ofte er der stop undervejs, hvor man kan komme i vandet og komme helt tæt på de store røde søstjerner, der er specielle for området. Er man heldig, kan man også se delfiner i fri natur. Et skønt syn. I det hele taget er den Dominikanske Republik et godt udgangspunkt for badeferie og vandsport. Og en af de populære aktiviteter er en sejltur med en af de mange katamaraner eller speedbåde, hvorfra det blandt andet er muligt at komme ud og snorkle i det blågrønne vand. Mange af bådene fungerer også som flydende festlokaler med rigelig rom og cola, samt den lokale drik marihuana. Det er en smuk afslutning på dagen at bade i det skønne vand og nyde en drink fra den flydende bar, mens solen langsomt går ned over havet. Den næste ø